Ja, kære alle, det er Ole, der har fornøjelsen af at få et lidt løjeligt begreb eller sammensætning mellem to ord til at give mening. Det drejer sig om, som det fremgår om begrebet didaktiske kontrakt. Og det begreb er, sådan i al stilfærdighed, forudsætning for, at vi har med undervisning at gøre. Det vil med andre ord sige, det er et for den der halvdel af verdens befolkning, der hele tiden bliver undervist, et totalt afgørende element i relationen mellem lærer og studerende. Nå, lad os se. Kontrakten går ud på, altså det er selvfølgelig ikke en kontrakt, der bliver skrevet under sådan i fysisk forstand, men vi taler om en accept, eller en overenskomst, eller en enighed mellem lærer og deltager. Og kontrakten går ud på deltagersiden, hvor hvis man skriver under på kontrakten, så er det, man skriver under på, det er, at du lærer, ved noget og kan noget og står for noget, som jeg endnu ikke ved og kan, men gerne ville vide og kunne. Derfor må du gerne undervise mig. På lærersiden hedder kontrakten, at jeg forpligter mig på at være forberedt og forpligter mig på at ville dig noget. Hvis den kontrakt ikke er underskrevet, så er det noget værre snavs. Og det vil jeg godt lige illustrere med en historie, som jeg tror, at langt de fleste af jer vil kunne leve ind i, og måske er der ovenkøbet et par stykker, der kan det genkende til den. Kvinderne hos jer må lige selv lave en lille twist på den, men det er jeg helt sikker på, at I kan. Vi befinder os i den der situation, at manden, lad os kalde ham for jeg, at jeg en lørdag morgen pludselig er vågen, er sådan uforventet eller uventet tidlig vågen, og jeg vender mig om, og så kan jeg se, at lillemor ligger der. Og det er som om, jeg ved ikke, måske det er den måde lyset falder på, jeg ved det ikke, men i hvert fald så ser hun altså ekstra sød ud lige præcis denne morgen. Og hvad sker der så? Jo, jeg tager selvfølgelig min cykel og kører til bageren og sørger for at købe de boller, som jeg ved, hun elsker, og den avis, hun gerne vil læse, og de basser, hun gerne vil spise, og jeg skynder mig hjem, og humøret er selvfølgelig fuldstændig, altså humøret er, som humøret er, når man har gjort noget, som er helt fantastisk rigtigt, både over for sig selv og over for det eller de mennesker, man elsker. Jeg har åbnet døren lige så forsigtigt, og går ud i køkkenet, og lægger en dug på bordet, og henter også lige en enkelt lille blomst et eller andet sted inden for stuen, og tænder et par stearinlys, og koger æg til os, og varmer mælken til kaffen, og skærer brødet ud, og så jeg gør det hele taget alt, hvad jeg kan, for at gøre det rigtig, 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 rigtig dejligt. Når jeg er færdig med det, så går jeg ind til lillemor, kysser hende på tændingen, I ved lige præcis der, hvor hun er aller tøvest, og siger, godmorgen, min elskede. Der er morgenmad, det står bare og venter på dig. Hun står sig op og strækker sig lidt, og ser først det sådan til ud, men ser meget hurtigt ud til, at hun har fundet ud af, hvad det drejer sig om, og bliver derfor ved med at se sød og dejlig ud. Vi kommer så ud i køkkenet, og hun siger i og og nej, hvor dejligt, og så videre. Vi sætter os, og vi begynder så at spise morgenmad. Jeg tager min del af avisen, og hun får en anden del af avisen, og vi begynder så at spise, og hele verden er bare fuldstændig perfekt. Altså den er lige præcis der, hvor den skal være. Efter sådan et par artikler, så kan jeg pludselig høre, altså i avisen, så kan jeg pludselig høre, at hun rømmer sig lidt, og jeg kigger, jeg sænker avisen og spørger, hvad er der så, lille skat? Altså, jo,
hun har tænkt over noget. Og det, hun har tænkt på, det er faktisk, det er sådan, det syn, jeg har på kvinder sådan generelt. Hun oplevede det her forleden aften, da vi besøgte vores svigerforældre, eller mine svigerforældre, at der var noget med min relation til min svigermor. Og det havde hun tænkt over, og hun har faktisk lige fundet et par artikler, og dem vil hun gerne have, at jeg læste til i morgen. Det tror hun vil være rigtig, rigtig godt for mig. Bling, siger det. Lyset går ud. Temperaturen falder lige fra 25 grader til 15. Min kone ser slet ikke sød og dejlig ud længere. Det er som om, altså, hele magien er væk. Alt det smukke, solen går ned, og det begynder at blæse og ruske i vinduerne og regner. Alt er væk. Og man kan spørge, hvorfor det? Altså, min kone ville jo kun alt det gode. Altså, hun ville gerne have, at jeg blev klogere, og hun ville gerne have, at jeg udviklede mit syn på kvinder. Hvorfor i verden skulle det få alt det dejlige til at forsvinde, at hun gerne ville det? Jo, det skal jeg sige. Hun havde ikke spurgt mig. Altså, hun har insisteret på at ville undervise mig, uden at jeg havde givet lov. Og når det sker, det vil sige, når kontrakten ikke er skrevet under, når jeg ikke kan skrive under på, at du, lærer, har en viden, du ved noget, og du kan noget, og du står for noget, som jeg gerne ville vide og kunne, men endnu ikke ved og kan, derfor må du gerne undervise mig. Når jeg ikke har skrevet under på det, så er forsøget på at gøre mig klogere, forsøget på at udvikle mig, det er helt banalt et overgreb, eller i bedste fald bare meningsløshed. Altså, det er det, den didaktiske kontrakt er i stand til at gøre. Den markerer simpelthen forskel mellem undervisning eller overgreb, eller det er hele forudsætningen for, at vi kan tale om undervisning, eller om vi blot er i samme lokale og venter på, at det eller andet skal ske. Ikke? Men undervisning er det altså ikke. Undervisning er det først, når kontrakten er underskrevet. Så meget fra min side. Tak for opmærksomheden, og så ses vi i morgen. Hej så længe.